I den store mester kommer, beskrives Gud som en sølvsmed, der lægger al sin flid og kærlighed i at forme menneskenes sjæle og sind som det fineste sølv. Et sølv, der skiller sig klart, at Gud kan se sit eget spejlbillede i menneskenes sjæle. Når det er sket, så er Guds gerning gjort. Rud Langgaard havde Ingemanns salmetekst med sig hele livet, og han skrev sin egen musik til ordene. For Langgaard drømte også om, at han gennem sin musik kunne forme menneskenes sjæle i en bedre retning. Den første udgave af operaen Antikrist slutter med et dommedagsbillede, der ganske enkelt hedder Den store mester kommer. Og efter Antikrists verden er gået under i slutningen af operaen, ja, så toner Kristus frem i en stjerneglorie. Men den opera har verden endnu ikke set og hørt. For den opera Antikrist, der er blevet opført, det er en anden version uden slutning med Den store mester kommer. Men heldigvis lavede Langgaard den smukke udsættelse, vi lige har hørt her, for kor af Den store mester kommer. Og han flettede salmemelodien ind i andre værker, så Den store mester kommer, den lever, selvom det oprindelige Antikrist, den venter på os. Franz Liszt, han havde også en drøm om at gøre verden bedre med sin musik. Det var en drøm, der blev provokeret af en krise. Efterhånden begyndte jeg at forstå, hvad kunst burde være, og hvad en kunstner burde gøre. Jeg fik en bitter afsmag for den kunst, jeg mødte. Musikken var afstumpet, degraderet til underholdning i et overfladisk samfund. Sådan beskriver Liszt sin oplevelse som 16-årig, hvor han allerede er feteret pianist i de parisiske saloner. Men han vil ikke nøjes med at være, som han siger, en dresseret hund, der viser sine numre frem. Liszt kastes ud i en personlig krise, der udarter til en religiøs besættelse og en drøm om at blive præst, at leve som en helgen og dø som en martyr. Han tilbringer det meste af sin tid i kirken, går dagligt til skrifte, men hans mor og hans åndelige vejleder, en parisisk abbed, forhindrer, at han går i gang med en egentlig uddannelse som præst. Men den religiøse drift, den lever videre i Liszt, og mange år efter, da Liszt er 63 år gammel, så skriver han, mit via crucis skal ikke være hverken lært eller overdådigt prangende. Det skal være enkle refleksioner over min ungdoms følelser, følelser, som ikke er blevet slettet af årenes slid. I en prolog og 14 billeder, der gennemspiller Liszt nu den smertefulde vej via Dolorosa, som Jesus gik fra domfældelsen under Pontius Pilatus og frem til korsfæstelsen på Golgata. Mange år efter, at Liszt komponerer sit bud på korsets vej via crucis, fremme i 1950, hvor Langgaard virker her i Ribe Domkirke, der står den aldrende Matisse i Sydfrankrig i en lille by, der hedder Vons. Han arbejder på sit sidste værk. Matisse er over 80 år gammel, og han har ikke haft noget nært forhold til kirken i sit lange liv, men han bliver grebet af arbejdet med Jesu korsvej. Han begynder arbejdet med formfuldendte skitser af situationer på Jesu lidelseshistorie. Jesus, der slæber korset, Jesus, der falder, og Jesus, der bliver hængt på korset. Og efterhånden giver Matisse efter for lidelsens udtryk og for dens væsen, og han vælger, at han ikke længere vil skjule sin alderdoms rystende håndbevægelse.
Thank you.
Det var Franz Liszt via Grucis Korsets Vej med DR Vokalensemblet, dirigeret af Søren K. Hansen og med Birgitte Ebert ved orglet. Direkte fra Ribe Domkirke, hvor vi i aften er til Langgaard Festival. En meget stemningsfuld koncert, hvor Liszt-værket er blevet akkompagneret hele vejen igennem af projektioner op på et slør på en skærm, der er spændt op over koret. En skærm, hvor man har kunne se Matisse meget simple streg, hans enkle stregtegninger af de 14 korsvejstationer, som han har lavet til klosterkirken i Vins i Sydfrankrig. Meget stemningsfuld oplevelse her. Esben Tange kommer frem om et øjeblik og præsenterer resten af aftens koncert. I mellemtiden bliver det dæmpede lys afløst af et mere kraftigt lys. Og vi ser Carl Henning Petersens også naivistiske, men dog mere farvefulde tegninger træde frem i apsis. Og det er vokalensemblet går nu frem foran lærredet, foran kortrapperne, og skal fortsætte med endnu mere musik, først af Liszt og dernæst af Rolando. Det er et vidunder, når to sjæle, der elsker hinanden, giver sig hen i en omfavnelse. Så glæde og sorg, lykke og nød bærer hinanden i en kærlighed, der brænder fra det første kys og ind i døden. Sådan taler en ægte romantiker. Oscar von Rettwitz hedder digteren. Om lidt skal vi høre Liszt sang Es muss ein wunderbares sein. Når man som Liszt og som Langgaard drømte om sådan en kærlighed, der omslutter alt og bærer alt, er smerten og savnet ikke til at undgå. For hvem finder den kærlighed, der brænder fra det første kys og ind i døden? I den anden sang af Liszt fortæller digteren om nattens smerte og om drømme ved højlys dag. Kommer min elskede i dag. Og i Langgaards tre Rosengårdsviser bevæger Langgaard sig alene ud af verden i en bittersød evighedsmusik. Håbet om at få den elskede er tabt. Smerten ved tabet er intakt. Bag muren sidder de roser små, slet ingen kaster et blik derpå. Bag muren blomstrer de roser frem. Slet ingen lægger sin hu til dem. De lukker sig op, de lukker sig i. En føje stund, så er det forbi. Bedre om var jeg på bålet brændt, end ingen elskov at have kendt. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Efter to sange af Franz Liszt fra 1850'erne, Es muss ein wunderbares sein og Morgensteg auf und frage, ja, så fik vi Rud Langborgs tre Rosenborgsviser fra 1919. Det var Søren K. Hansen, der dirigerede DR Vokalensemblet her i Ribe Domkirke, hvorfra vi har sendt direkte i aften her den 2. september en af koncerterne i forbindelse med årets Rud Langborg Festival 2011, der bliver afholdt her i Ribe i dagene fra den 2. til den 4. september. En meget spændende koncert, kan jeg roligt sige, her i Ribe Domkirke. Her under de fem afsluttende sange, der havde vi hele tiden skiftende lyssætning. Nogle gange så var apsis farvet blodrød, andre gange fuldstændig lysende hvid. Forskellige stemninger spredte sig i takt med musikken hen over Carl Henning Petersens tegninger og malerier på apsis bagvæggen, og rummet i øvrigt henlå i mørke. Sideskibene var oplyst med et stærkt rødt lys, men publikum sad næsten i mørke og fik altså også en stærk visuel oplevelse ved denne her koncert. Koncert er altså med DR Vokalensemblet direkte fra Ribe Domkirke, og øvrigt også med vedvirken af domorganist Birgitte Ebert i aftens hovedværk, Korsets Vej via Croce. Via Croce sidder det af Franz Liszt. Solisterne fra DR Vokalensemblet i Liszt via Croce, det var først og fremmest Torsten Nielsen som Jesus. Han stod endda helt for sig selv, samtidig 40 minutter oppe på kortrappen med et hvidt klæde omkring sig, lige ved siden af alle projektionerne, alle de stregtegninger og tis, man kunne se af de enkelte korsvejstationer. Torsten Nielsen er altså som Jesus. Desforuden hørte vi solisterne Johan Karlstrøm, Daniel Aaberg og Ulla Munk, alle fra DR Vokalensemblet.